Så siger vi det. Ja. Nå, jeg tager det busken. Jeg er en rigtig guttermand. En rigtig super guttermand. I hele verden findes ej. En rigtig super guttermand som mig. Yeah. Nu har vi de sidste 2 tilbage i konkurrencen om og kysselægning med. Og det er vores egen gode sheriff, og det må gerne klappe sig. Og så har vi taget ja, først er sheriffen, der skal skyde. Han ramte! Det var lige med i!
Hvad foregår der her? Ikke Og noget. hvad laver du med min kappe og min krone, brormand? Ikke noget, jeg har bare lånt. Richard Løvehjerte, kongen. Pas på mig. Det var en irriterende. Rejs dig op. Jeg vil love dig var Robin og Locksley. Tak, herre. Og så giver jeg dig Lady Marion til ægte. Jeg inviterer til fest i Sherwoodskoven. Venner og fjender er velkomne. I den mørke skov går vi ud på for at røve nogle penge. Robin Hood, han siger, kan du fange mig, når du sover vist for længe. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Når du sover vist for længe. Take a Marion, han er bare prins, og han er noget så varm. Han er dum og han er noget så sød, og så
været med til at spille teater. Nogle har gået i 1 år, nogle har gået i 2 år, og nogle har gået i 3 år. Og de gjorde det bare super godt. Fordi du er endnu på 3. år og havde lyst til at have børnene og instruere